Ja, det har man nemlig her. Vi kan se sådan en lille kæse. Ej, hjælpe! Jeg tror lige, når vi er men det er da pillerarbejde, det der, kan jeg se. Ja, det er det. Der skal lige nogle timer til her. Ja. Ja, så kan man bare som sige tørre. Nu skal jeg snart ud. Nå. Vil du have sin hejl i første sæson?